Hvad skal der? Hvad laver du? Jeg krasser. Krasser dem. Jeg vil sætte dem ordentligt. Jeg vil sætte dem. Hvordan sidder de? De sidder rigtig godt. Jeg har nærmest ikke siddet bedre. De sidder rigtig godt nu, Milton. De er stærke, Milton. De er stærke i dag. De er stærke i dag. De har aldrig været så stærke og sure. Når, når de er rigtig stærke, Miltons nosser, så er det der, de kan tiltrække de døve dyr. Ja. Som ikke ved, at vi kommer. Nu skal jeg jage med Miltons nosser. Vi lægger dem ind i hækken. Ja. Indtil der er bid. Ser de godt nu? Ja, nu ser de godt bide. Sidste gang vi var ude at jage med Miltons nosser, der kom der dusin heste. Ja. Som lappede dem i sig. De slikkede overalt på dem, indtil de faldt i søvn. Så kunne vi koge dem. Jeg er sulten. Så godt, så var vi blevet sultne. Ja. Og så gjorde Milton sin nosser. Rygende varme, dampende ja. Varme, gjorde du det? Så havde vi dem, så gjorde vi dem lidt flade. Ja, så startede vi æg på dem. Alle mulige griseæg og alle mulige på. Nogle hesteæg. Ja. Store hesteæg, som vi lavede ud på Miltons mandler. Vi er travlt nu, fordi ja. vi skal holde en æselfest senere. Ja, vi har fundet en stor kiste fuld af æselstøvler. Ja. Dem skal vi have bagt. Ja. Og så skal der steges æselkinder hele aftenen, ja. Det kan jeg godt sige dig. Vi skal have æselfester. Er der noget mad, I ikke kan lide? Ja, en gang der har vi kogt en kniv. Ja, en gang der har vi kogt en kniv, som tilhørte en and, og den ja. Kunne vi ikke lide. Den smagte ulækkert, ikke? Ulækkert. Ja, den vil hele tiden skære os. Den kniv. Den vil altid skære. Den er altid skær pige. Og så den anden, han kom altid at drille mig. Han kom altid at drille mig, den anden. Hvad var den vilde, den anden? Den anden, den ville bide mig. Den ville hele tiden bide mig. Alt. Skal jeg lige rette dem der? De tager godt her.